Her er TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske. Goddag, og velkommen til biblioteket. Jeg vil gerne sige velkommen til Lene og Lone på klaver. Og i dag skal vi jo synge en hel del sange, tror jeg. Ja. Jeg vil selvfølgelig også benytte muligheden til at sige godt nytår til jer alle sammen. Og velkommen igen. Ja, og I kan høre mig alle sammen. Velkommen til, og godt nytår. Jeg vil lige sige, at jeg har to navne, som jeg holder fast i, og som jeg også er døbt ned, hedder Lene Ræ. Jeg er skønlitterær forfatter, og så er jeg leder i Kulturskolen her i Viborg. Og der er vi så heldige, at vi har 74 medarbejdere ansat inden for 5 forskellige kunstretninger. Det er forfatter, det er scenekunst, det er selvfølgelig musik, så er det billedkunst, og den sidste nye, vi har taget med her, det er faktisk gendesign. Det skal jeg ikke underholde så meget med i dag, men hvis I er lidt nysgerrige, så kan I se, at der ligger lidt om det. Vi har ca. 1200 børn, vi rører ved dagligt. Og så når vi selvfølgelig også ud i kommunen og rører ved nogen, både på folkeskolerne og i børnehaverne. Og nu er vi så her på biblioteket, hvor vi rører ved jer i dag. Og jeg har glædet mig rigtig meget, og om lidt så skal vi varme op. Men det er sådan, at vi skal lige finde ud af, hvem det er, der bestemmer i dag. Det kan I godt huske fra sidst. Og det er ikke noget, der er til diskussion, vil jeg bare sige. Og det er ikke mig, der bestemmer. Det er sådan set Lone. Og vil du sige lidt om dig selv? Jeg hedder Lone Rix-Hesselund, og jeg er klaverlærer ved Viborg Musikskole under Kulturskolen. Ja. Og min tilgang til fællessang og sang i det hele taget, det er, at jeg er opvokset i et hjem, hvor der var meget præget af højskole og fællessang. Begge mine forældre havde haft et par højskoleophold, og det tog de så med i deres hjem og i deres liv. Så det var et sted, hvor mennesker og er et sted, hvor mennesker og meninger og fællessang, det fylder rigtig meget. Sang er jo også en sund ting. Det er en rigtig sund ting. Det er ikke altid, vi husker at trække vejret rigtigt. Det har vi mulighed for, når vi synger, fordi vi skal jo lave lange toner. Vi skal lave lange fraser. Og det skal jo passe med en vejrtrækning, så lungerne de skal rigtig i gang. Det er rigtig sund medicin, vi skal i gang med i dag. Der er også flere ting, man kan jo kunne have med i den sunde tankegang her. Det er, at man kan jo blive så optaget af at synge, så man kommer helt i det, der kaldes flow. Hvor man tænker, flow, eller flow, flow, en meget moderne tilstand, der hedder flow, hvor man glemmer alting omkring sig, fordi man har så travlt med at skal synge en flot tone, eller ramme den høje eller dybe tone, og få arbejdet med registret. Så det får I også mulighed for i dag. Så er der i det hele taget klangen, toneklangen, samklangen med dem, man synger sammen med. Det arbejder I nok også med. Og så tænker I, at i dag kommer I nok også til at tænke lidt over teksten og baggrunden for teksten, og om det overhovedet passer godt sammen med melodien, som så følger med. Så der er flere refleksioner at gøre sig. Sund medicin. Så skal vi lige tilbage, fordi der sidder også en herovre, og det er faktisk TV Midtjylland, der lige tillader sig op. Tag lidt her fra i dag. Fordi de synes, det er dejligt, at vi har noget fælles sang. Så tak til jer, at I gider være. Så skal vi lige lidt tilbage til det der med, nu skal vi jo altså have gang i kroppen. Fordi man kan ikke synge med fødderne, og man kan heller ikke synge med hovedet. Man kan synge med kroppen, så I skal op og stå. Ja. Og så skal vi, jamen det er det der, ligesom sidste gang, vi må godt se fuldstændig åndssvagt ud, for vi skal til at køre bus.
Det kan I godt huske, at I ryster lige lidt, ikke? Og så kører vi bus, og man kører bus med læberne, og det er jo fordi læberne hjælper ligesom til, at ordene kommer ud af munden på os på en ordentlig måde, sådan, så det ikke hedder flow, men flow. Jeg har ligesom en forskel på, om det er det ene eller andet ord, man bruger. Så det gør vi lige. Så helt ned, sådan her. Så I må gerne køre lang tur ud på halv, for eksempel. Ja, så skal vi også lige have tungen i gang, fordi tungen er også med til, om ordene lyder som en kartoffel, eller om de lyder som en muffin, som de hedder på engelsk, hvis nok. Så det gør jeg lige sådan her. Ba, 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 ba. Ja, skal vi lige prøve igen? Ba, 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 ba. Ja, så er tungen i gang. Og så skal vi have tungen også rundt i munden, fordi inde bagved der sidder masser af muskler. Så vi skal lige gøre sådan her. Og nu ser vi altså så dumme ud, så vi helst ikke vil betale, vel Marie? Og I må også godt lige få øjnene op og lige kigge på sidemanden måske og tænke, hold da op, man. Det kan godt have til at være med mig. Og så nynne lidt sådan. Ja. Så skal vi lige til det, Lone talte om, som er rigtig vigtigt, når man synger. Og det er altså Lone, der bestemmer. Nu ved I det. Det kan godt være, hun ikke ser sådan ud, men det gør hun, fordi det er hende, der spiller. Det er hende, der laver grundrytmen. Det er også hende, der sørger for, at ord og melodi passer sammen. Så hvis I sådan følger hende, så skal det nok lykkes alt sammen. Og så skal jeg også lige huske på, at det er svært at være vred, når man synger. Man kan til gengæld være meget sur, når man fløjter, så nu skal vi også lige fløjte lidt, for lige at få det, de andre ting i gang også. Så vi gør lige sådan her. Ja, det skal nok blive godt det her. Så synes jeg, vi skal tage den første sang, og den skal jeg nok lige fortælle kort om. Det er værd velkommen. Og I skal bare blive stående lidt, så I må godt lige ryste lidt. Og hvis jeg står og vrider mig lidt, så fordi jeg nogle gange har sådan en iskæsnerve, der sådan synes, den skal op og markere. Så det er derfor. Men vi skal faktisk synge Vær Velkommen, fordi det er en Grundtvig sang. Og Grundtvig, han får skyld for rigtig meget. Også det, han ikke har skrevet. Og han har faktisk ikke skrevet den her sang. Det er en gammel folkemelodi fra 1500, som hans søn Svend fandt i en af mange af de her folkemindesamlinger, der er, og også sangbøger. Og den synes Grundtvig, den var da egentlig ret interessant, og den hed Vær Velkommen. Og da han stod lige og tænkte, om jeg mangler lige en sang, jeg skal have en gudstjeneste her på søndag, det er første søndag i advent, hvad jeg skriver lige en sang. Og så omskrev han faktisk hele den sang, og det blev så til kirkens nytår. Men den vi synger i dag, det er jo ikke kirkens nytår, det er den vi synger ved vores allesammens nytår. Og derfor så tænkte han, om så skriver jeg lige en ny sang. Og så skrev han faktisk den, så man kunne både have den kirkelige til kirkelig nytår, og så til vores allesammens nytår. Og det er den sang, der bliver sunget allermest i hele Danmark. Vi synger kun lige det første vers. Og så synes jeg jo lige, I skal tænke over, det gjorde jeg i hvert fald meget som barn. Jeg har aldrig fundet ud af, hvem her Hede er, og det kan I lige tænke over. Så jeg synes, vi skal synge. Også min baggrund for at stå her og være sangvært for jer i dag. Så sidste gang præsenterede jeg jer for min mormor og min farmor, der begge to hed Anna. Og nu går vi lidt over i den maskuline del af verden også. Ikke? I ved, der er skrevet en bog, der hedder Gud taler ud. I min verden, der hed det Guderne talte. Og det var fordi, jeg havde en farfar og en morfar, der begge to ville bestemme. Og den ene var bonde, han hed Peder med D. Og den anden hed Ingemann, opkaldt efter en af vores store sangskriver. Og han var præst. Og de to, de var i hvert fald ikke enige om livet. De var meget forskellige. Men på en eller anden måde har de dannet baggrund for, at jeg står her i dag. Ikke fordi de kunne synge, for det kunne de ikke. Den ene brummede, og den anden sang bare igennem, lad os sige det sådan. Men det at vokse op med to mænd, der på den måde hele tiden kunne provokere mig som barn, og også mens jeg voksede op, det har betydet rigtig meget for mit forfatterskab. Min morfar, Peder, var bonde. Han kaldte sig selv for bondemand.
Det var ikke noget med landmand eller husmand eller noget som helst, det var bonde. Han var en meget formelt mand, og jeg tit undrede, og nu stod jeg lige og grinede lidt med Lone før. Han havde det her udtryk, I kender godt. Jo, jo. Og så fulgte der ikke mere efter. Det var bare sådan, så kunne man selv tænke. Altså, og der kunne man jo være en hel roman efter sådan noget, både begyndelse og en slutning. Jo, jo. Eller så tror jeg nogle gange, jo, fordi han synes, jeg havde for stor en fantasi. Og så i stedet for, når man er et barn og begrænser mig i den fantasi, så kunne jeg bare sige det her ord, jo, jo. Og så måtte jeg jo selv udlægge, hvad det betød i den her sammenhæng. Han lærte mig også at spise skrub, ryge pibe og spille kort med penge. Det er en væsentlig ting at have, når man bliver dannet. Og som jeg også kan se, så står jeg her i dag. Jeg bruger rigtig meget tid på at danne en masse børn og unge mennesker, fordi det der med at sætte noget ud for at uddanne, det bryder mig ikke om. Men at danne mennesker hele livet, det synes jeg er væsentligt. Og det gjorde han med sit jo, jo. På den anden side, så var der Ingemann, som hele tiden snakkede. Og hvis ikke han snakkede, så prædikede han. Og hvis ikke han prædikede, så spiste han. Og hvis ikke han spiste, så kørte han bil. Der var ikke så gang i det. Der var ikke ro på noget sted, ligesom min morfar. Der var virkelig ro. Han gik på jagt, så der var sindighed. Men de havde én ting til fælles. Det var deres morgener. Der havde de nogle helt faste ritualer, og dem skulle man bare ikke forstyrre. Der var ingen af dem, der var morgenmennesker. De barberede sig med kniv. Og jeg kan huske på et tidspunkt, det skulle jeg også prøve. Så kom min mormor ind, så sagde hun, gud, frihus, sagde hun så, fordi jeg sad og barberede mig med den her knip også. Ikke? Men sådan nogle ting skal jeg prøve, når man er 5 år. De var ikke enige om ret meget. Min morfar var grundtvigianer. Det kan I sikkert også fornemme i nogle af de her sange, vi skal have i dag. Og min farfar ved jeg ikke, hvad han rigtig var. Det tror jeg ikke, han selv var. Han var vel sig selv og præst. Det er jo også nok, vil nogen sige. Så sådan var det med deres morgenritualer. Hold jer for guds skyld fra dem, sagde min mormor og min farmor til mig. Hold jer fra dem. Og det var sådan ligesom, okay, guderne taler ud, eller hvad gør de der, når de har deres morgenritualer? Men jeg listede jo altid ind for at følge med. Og min morfar, han sad over i et hjørne i sin natkjole. Min farfar sad i det andet hjørne og barberede sig. Og min morfar, han sad og drak af sin underkop med kaffe og fløde i, og så den her sukkerknald, som han fik. Og man skulle tale til ham, fordi så fik man ikke det der jo-jo. Så fik man bare sådan et blik, der hedder blander udenom. Og min farfar, han sad så og repeterede alle de her ting, han skulle have i sin prædikner, hvis det var søndag morgen. Og det var jo nogle meget mærkelige ord, han kunne bruge sådan noget som eder og lad os alle. Det der lad os alle, altså det er jo meget rart. Så derfor har jeg døbt de to, når jeg sådan trænger til at snakke med dem i min voksenliv, som at guderne taler ud en gang imellem, og så kan jeg jo så tale med dem. Fordi de stadigvæk er så stor en del af os. Men I vil nok opleve den her forskellighed. Om de nogensinde fik et venskab, det ved jeg ikke. De konkurrerede i hvert fald med hinanden, om hinanden, om deres familie. Den ene havde 10 børn, eller der kom 10 børn, de 7 overlevede, og den anden fik kun 2. Det kan I allerede se forskellen, ikke? Den ene havde et meget stort landbrug, den anden var bare præst. Og sådan kan man have de her balancer i familier og ubalancer også. Det præger en hel familie, det præger også konversationen, men det præger også de sange, der blev valgt i de to hjem. Og det er faktisk derfor, at I vil kunne mærke den her balance, og det er derfor, jeg har valgt vinteren som tema. Fordi vinteren kan være noget vildt og voldsomt og i bevægelse som i en snestorm, og vinteren kan også være det der tyste, smukke landskab, som lige pludselig skifter karakter og måske næsten bliver noget sjældent, fordi den hvide og det høje lys betyder rigtig meget for os der i vinterens mørke. Så det er sådan, jeg har valgt i dag. Og nu skal vi prøve at synge den næste sang, og Disney Flokke kommer ringende. Og det er en Jeppe Aakjær sang, der er skrevet omkring århundredeskiftet 1916, midt under første verdenskrig. Og den hed, og jeg ved ikke, om jeg kan udtale det, men det kan være, at nogen af jer kan hjælpe, den hed Nordost. Jo, jo. Og det er for digtsamlingen Vejr og Vind, og den skal faktisk beskrive en snestorm. Men det er jo ikke sådan, at vi synes, det er uhyggeligt eller noget. Så den fornemmelse får jeg ikke. Jeg får sådan en fornemmelse af, at det er lidt sjovt, vi skal ud og lege her. Og der er også nogle mærkelige udtryk i den. Der er for eksempel sådan en som Kjørmers Knud. Det er så en af de gange, hvor min morfar svarede, fordi jeg havde plaget ham ustandsligt med, at han skulle forklare mig, hvad Kjørmers Knud var. Og så sagde han på et eller andet tidspunkt, det er, når kom vinter, kommer kørende i sin stridsvogn i stiv kugling og med sin stude foran sig, og han larmer, han ruller, og man skal virkelig, virkelig gå til side. Ja. Så var det ligesom forklaret, så nu ved I det.
Og det er sådan, at Jeppe Aakjær, han er en af dem, der har rigtig mange sange med i højskolesangbogen. Og I kan godt høre, det her, det er min morfar, så nu er vi over i min morfars hjem. Han har 18 sange med. Han er kun overgået af Grundtvig og Ingemann. Og jeg ved ikke, om de stadig har en konkurrence, men det kan jo godt være. Og mens han laver den her sang, så sidder han, den er skrevet på Jenle, men vi ved jo også, at Jeppe Aakjær har en særlig tilknytning til Viborg. For han sad faktisk i fængsel på det her tidspunkt for 131 år siden. 17 dage fik han. Og det var simpelthen, fordi han ikke kunne holde sin mund og havde skrevet noget, som man ikke måtte skrive. Dengang var der jo ikke ytringsfrihed, som vi kender i dag. Så der kunne man altså komme i fængsel i Viborg for det. Thorvald Aagaard, der har skrevet den her, det er faktisk en elev af Carl Nielsen, og det kan man godt lige mærke. Men nu synes jeg, at vi skal prøve at synge den. Og der må I godt komme op og stå igen, for det er en lille sang. Jeg har det sådan, at hvis ikke historien er fuldendt, så finder jeg bare selv noget. Så jeg lyver rigtig meget. Men I kan jo gå ud og tjekke det. Jeg ved, her på biblioteket, der findes rigtig mange bøger omkring, hvornår de her sangtekster skrevet, hvornår melodien lavet, og hvad tænkte de, og hvad følte de. Og der er rigtig mange fortolkninger. Og jeg vil sige, nu har I så hørt en fortolkning af Kjørmors Knud. Det er jo ikke, fordi det er Knud, vi taler om, men det blev det så for mig, ham der. Kom vinter, der kom rasende ind med studene. Vi skal nok vende tilbage til, hvad nogen mener er den rigtige fortolkning af det. Hvis jeg skal gå lidt videre, og så har jeg jo gjort det, at jeg har nu har jeg så taget en helt anden sang, og det er en sang, der hedder Der er ingenting i verden så stille som sne. Fordi nu er vi helt over i en anden måde at tolke naturens kræfter på. Og det er Helge Rode, der har skrevet den her. Og det er igen en marts måned, der er kold. Man kan lige sige lidt om Helge Rode. Han er dansk født, men flyttede på et tidspunkt med sin mor og sin lillebror til Norge, fordi hans far døde, og moren blev gift igen. Og der har han faktisk en åbenbaring oppe på Hardangervidden. Det er lige før, man kan fornemme den her åbenbaring. Man ved ikke, om de har noget med hinanden at gøre, men det sker sådan nogenlunde inden for det samme. Og det er så den her åbenbaring, der på en eller anden måde er blevet til den her betagelse af sne, og hvad det kan gøre med vores sind, og den her tysthed, der også ligger i det, at sne er smukt. Der er en meget voldsom historie også bag Helge Rode. Helge Rode er rigtig nok far til Ebbe Rode, og det blev han på en lidt speciel måde, fordi man kan sige, at han mødte sin udkårne, Edith Rode, som også var forfatter, mor på bryllupsrejse, bare ikke med ham. Det var ikke så smart, og Italien. Og de flygtede til Capri sammen, og der fik de et barn, men først 5 år efter lykkedes de hende at blive skilt. Det var jo lidt sværere den her gang, der trykkede man ikke bare på e-boksen, og så var det ordnet. Men de havde meget gæstfrit hjem, og det kan man også mærke på nogle af Helge Rodes tekster, det der med, at han tager hele verden ind. Ikke kun naturen, men også vores eget forhold til, hvem er jeg, hvorfor er jeg her. Og det kan I måske genkende, når I kigger på nogle af de ord, han har skrevet i den her. Jeg synes, det er en helt anden måde og en helt anden lethed og stilhed, vi går ind i. Det er også en indadvendthed. Men derfor tænker jeg godt, at vi kan stå op og synge den, fordi så kan vi måske også mærke en lodrette akse, som han gik rigtig meget efter. Thank you.
skal vi lige huske, at sådan en sang, der ligger sådan en lille smule højt, og man kan måske lære det i de norske fjelle. Der er ikke så meget dansk natur over den her. Der er i hvert fald noget sne, men ikke så meget dansk natur. Så skal vi lige huske at trække med vejret ned i maven. Så det gør vi lige nu. Lige tager sådan. Og man må godt sænke skuldrene lidt. Og så er det ikke, der retter sig op. Det er nemlig rigtig godt, uanset om man sidder eller står, så har man ret at rette sig op. Fordi så er der også forbindelse fra luftvejene, de kan forplante sig ud i kroppen. Så det er rigtig godt. Jeg har ikke talt så meget om melodierne endnu. Det kommer jeg til. Men som vi også kan fornemme her, der er det jo faktisk en melodi, som den har flere melodier, det her, den her digt, der er lavet her. Men det er Lav, og ham kommer jeg ind på lidt senere, fordi han har skrevet rigtig mange ting også. Men I kan fornemme, at han på en eller anden måde har lagt så meget op af teksten. Han er ærlig over for den, og han forsøger ikke at udgive den for mere. Han prøver at tage den her stilhed ind. Og kan man lave en stille melodi? Ja, det kan man godt. Det synes jeg er lykkes på en rigtig god måde her. Men også en eftertænksom melodi. Og det er jo en gave, når man får både en tekst og en melodi, der på den her måde spejler hinanden. Og som jeg snakkede om, de bedste melodier og tekster, det er som når to mennesker kysser hinanden. Og så vil jeg lige sige en kort ting, fordi der er også rigtig mange, der har spurgt, hvorfor skal vi alt det her fællessang? Hvorfor skal vi synge i flok? Og det er jo noget med fællesskab at gøre, men det har måske også noget at gøre med det hele sangen er, at den kan åbne os på en måde, der gør, at vi ser hinanden på en anden måde, og at vi oplever, at det at synge sammen, uden at man nu nødvendigvis er uddannet sanger eller har sunget i kor hele livet, det kan faktisk godt være noget, der beriger vores dag. Så det er mit håb, at vi kan berige hinanden med at synge sammen også. Den næste, vi skal synge, og nu kommer vi igen over i min farfars talestrøm. I sne står urt og busk i skjul. Det er en indemandssang, lavet i 1831. Og hvad er nu det her for noget? For det første er Ingemann, han er jo en venlig mand. Han har lavet rigtig mange børnesange, men den her sang, den afviger fra alle de andre sange, han har lavet. Han sidder i Sorø, og han er rigtig, rigtig arg. Jeg ved ikke, om man kan sige ligefrem, at han er vred. Men i hvert fald har han fået en kritik på en af sine romaner, en af sine historiske romaner, om Valdemar Sejr. Og det er han simpelthen så galt over. Og så kan man jo sige, så kan man jo gå i flæsket på nogen, man kan skrive til kritikerne, til nogle idioter. Du forstår mig ikke. Man kan gøre, som min farfar gjorde, han råbte og skreg en gang med, men også kørte han for stærkt. Jeg har siddet tit på bagsædet af det her tagnus, han kørte i, og jeg kunne ikke så mærke, om min farfar var vred, eller om han havde en god dag. Hvis han var vred, så kørte vi altid omkamp med de andre biler frem til rundt. Og dengang han havde man var ikke smidt fast eller noget som helst, ikke? Jeg synes, det var en fest, vi havde. Jeg kunne slet ikke forstå, hvad problemet var, når jeg kom hjem og fortalte det til min mor. Hun fik sådan trækninger nogle gange, når jeg fortalte om, ja, og så tabte han cigaren, sagde jeg så. Men den fandt han ret hurtigt igen nede bag rattet. Så var det ligesom om, så havde jeg også ødelagt min mors dag den dag. Men det er jo, hvad der sker, når man ryger stor cigar og skal køre tagnus, og samtidig skal konkurrere med de andre biler. Og så tror jeg lidt, Ingemann har haft det. Ikke min farfar, men Ingemann, der skrev den her tekst. Fordi han var så vred over det her. Og der skrev han faktisk den her langdigt, eller et eventyr. Og det er jo sjovt, han går over i eventyret, fordi eventyr er jo noget lykkeligt, ulykkeligt. Det er i hvert fald noget, der er barnligt. Og det er jo en god måde at transformere, kan man sige, vreden over i det her univers, hvor eventyret er. Han kaldte den huldrende og Ole Navnløses levendes eventyr. Men der er den her sang i sne, står urt og busk i skjul skrevet, og som en del af hele det her eventyr. Og det kan man jo sige, jamen, kan man skrive på vrede? Nu skriver jeg selv også, og ja, man kan skrive på vrede, man skal bare være bevidst om, at man gør det. Fordi ellers så kan det jo godt smitte lidt af på ens omgivelse, når man skriver også i vrede. Det er jo svært at sidde stille, når man er vred. Men det kan lade sig gøre. Jeg har skrevet en hel roman, der hedder Den Forkerte Forfatter, hvor jeg gør grin med en hel masse danske forfatter. Og det er jo også en måde, altså det at gå over i humoren er også en måde, en lille smule sarkastisk, fordi når vreden er med, vreden eller ironien eller noget, det er jo en måde også at bruge humor på. I kender godt det, når I ser cirkusrevy en gang imellem, at vi griner af nogen, men i dag skal vi også grine lidt af hinanden.
Så hvis vi nu rejser os op og forestiller os, at vi sidder på bagsiden af en taunus og sådan, synes, det her er sjovt, så kan vi prøve at synge den i den stemning i dag og synes, det er lidt sjovt. Jeg skal lige sige Hartmann, og I må godt lige stå og komme i den her stemning og sige, det her, det er sjovt. Og nu ved jeg godt, nu giver vi den lidt, vi giver den lidt gas, som min farfar ville have sagt. Men Hartmann er jo en af de helt store komponister i Danmark. Det er, han er tredje slægtsled, der har beskæftiget sig med musik. Og det kan man simpelthen mærke. Han kan sit håndværk. Og han var også en af vennerne med H.C. Andersen. Bare det, at han også kunne holde H.C. Andersen mod Hartmann, det siger jo noget om, hvor stort et menneske han må have været, synes jeg. Og det samme kunne jeg jo sige om min farmor, der holdt min farfar ud. Hun må også have været et stort menneske, siden hun kunne holde ham ud sådan. Og sådan er det jo med venskaber og ægteskaber, at vi spejler os i hinanden. Men Hartmann har virkelig formået at komponere. Han komponerede over 300 værker, men han formåede også igen at omsætte den her vrede til, igen, hvis I prøver at synge den ud fra den sjove side, så kan I måske slet ikke mærke vreden. Nu prøver vi. Fantastisk arrangement. Jeg håber, du kunne mærke det begejstrede publikum. Ja, det kan jeg tro, jeg kan. Du er daglig leder for Kulturskolen her i Viborg, og det her samarbejde med biblioteket, hvor I synger, hvordan er det opstået? Jamen, det er jo opstået, fordi vi har haft alle sammen en glæde ved at synge, og vi synes, at det kunne godt have nogle flere med til. Og så synes vi også, at vi ikke altid nåede nogle mennesker, fordi der var nogen, der troede, de skulle gå til kor eller have sunget i mange år. Vi vil gerne nå alle dem, der bare synes, det var dejligt at synge. Og så foreslog biblioteket, om vi kunne komme med nogle værter, som havde et særligt forhold til sangen, og som også kunne fortælle nogle gode historier, som du kunne opleve i dag. Så vi kommer lidt bag om sangen, og så bagefter prøve at synge det. Og det gjorde du netop. Du fik fortalt en masse gode historier. Og nu sidder man, den der farfar og morfar, dine to bedste forældre. Ja. Hvad har du med fra dem i dig nu i sangen? Du har jo fortalt mange ting, men lige, hvor lever de videre lige dig? Jamen, de lever videre i mig i både det at bare synge. At vi kan alle sammen synge, og så kan vi gå ind og dykke ned i teksterne. Der er også en eftertænksomhed, at man godt lige må spekulere over, hvad er det egentlig, der står i den her tekst? Hvad betyder det? Og så også noget med, hvilke melodier? Altså, kan man være glad? Kan man være ked af det? Hvad betyder det? Så de er jo med mig næsten altid. Ikke? Og så er der jo lidt sjovt ved det, at det har betydet rigtig meget for mit forfatterskab, for det at have eftertænksomhed, og det at have melodier, og det at have rytme, og det at have ord med sig, som man så har fået forærende på hver sin måde, også i tavsheden. Det betyder rigtig meget, fordi så kan man begynde at lege med det. Du arbejder jo med meget unge, og man kunne også se nogen til høretelefonerne og stoppede herhen i telefonen og kiggede hen. Ja. Så sangen rører den alle generationer? Det gør den. Altså, det er jo en fælles ting, og jeg tror, der er en, der har udtrykt det så smukt, at det åbner os, og det er noget, vi kan gøre fra sjæl til sjæl og fra menneske til menneske. Vi kan bare synge med. Og nogle gange kan vi også bare sidde og humme, som min morfar gjorde nede bagved, og så er vi med alligevel. Så det er altså det er en måde at have et fællesskab på, hvor vi er med. Og det mærkede vi her i dag. Tak for det, og på genhør på et senere tidspunkt. Selv tak. TV Midtjylland, TV for børn, unge og hele familien i det midtjyske.